til dokumentaren Og det perfekte liv. i dag, der skal vi snakke med en masse mennesker på gaden om deres holdning til det perfekte liv. Og vi skal snakke med psykologen Sara. Og ernæringseksperten Christian. Okay, hvad er det perfekte liv for dig? Det perfekte liv for mig at være sammen med min mand og mine børn. Er der nogen, der har det perfekte liv, tror du? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er meget individuelt, hvad der er perfekt for hvem, hvilke værdier man har i sit liv. Hvis man ikke har det perfekte liv, hvordan tror du så, man accepterer, at der ikke er noget, der er sådan perfekt? Jamen, det ved jeg ikke igen. Jeg tror igen, det er individuelt. Uanset hvad, så tror jeg, at hvad man sådan interesserer sig for, og hvad man gerne vil synes, det er individuelt. Så det vil være svært at få helt sådan noget, hvis man ikke gør de ting, man gerne vil opnå. Ja. Hvad er jeres tanker om genmanipulationer, man kan gå ind og ændre, før barnet er født? Både godt og ondt. Ja. Altså det er jo godt nok, hvis man kan fjerne noget sygdom eller noget så misformet eller sådan. Ja. Det er jo også lidt at gå ind og ændre på det normale. Jeg tror, det er nok sådan lidt, jeg tænker. Både gode og dårlige ting. Ja. Hvis det når så langt, at man går ind og ændrer, at det bliver en mulighed, tror jeg så, at det vil komme til at opdele samfundet mere? Ja, det kunne jeg godt forestille sig. I det sådan mere perfekt, at det bliver sorteret fra. Hvor tænker I grænsen så vil være ved dem, der bliver sorteret fra? Hvor langt tror I folk vil gå? Hvor perfekt skal man være? Det er svært at sige. Der er sikkert mange, der gerne vil have det bliver helt perfekt. Så. Ja. Jeg vil sige, at hvis man bare kan sortere sådan, eller ændre på sådan livstruende ting og sådan. Bruger du tit de sociale medier? Ja. Ja. Hvilke bruger I mest? Facebook. Ja, jeg bruger Facebook. Ja, er der andre, som I bruger meget? Snapchat. Instagram. Ja. Facebook og Instagram og Pinterest. Påvirker de din sådan, livsstil og den måde, du tænker på? Sådan. Det er et godt spørgsmål. Ja. Meget Nogle op gange i kan man jo godt blive, altså, så tænker man måske mere over, hvad man lige, når man laver et eller andet, at det skal vises frem, eller... Ja. Er det vigtigt for dig, altså føler du dig presset til at skal gå ind og tjekke de sociale medier, eller er det noget, du har lyst til? Det er noget, jeg har lyst til. Føler I er presset til hele tiden at skulle poste billeder, og det skal se godt ud og sådan noget? Ja, det gør man lidt, men jeg gør det ikke så meget selv, fordi at, ja, man har meget det der med, hvad tænker folk om en, når man lægger billeder af sig selv, og der er rigtig mange, der gør det med, at de lægger billeder af deres krop, især kendte mennesker, så man har den der sådan lidt, at hvad tænker folk om en, når man lægger de billeder ud. Der er også rigtig mange, der lægger billeder af, da de træner. Ja. Men jeg kan godt, nogle gange har jeg tænkt, at det kunne være meget rart at slippe for nogle af de sociale medier, men man er også på en eller anden måde afhængig af dem. Hvorfor tænker du, det kunne være rart at slippe for de sociale medier? Ja, fordi man bruger også meget tid på det. Kender I til de sådan, forskellige kropsidealer, der er i dag? Der er jo meget det der med, at man skal have en stor numse og store bryster, og så skal man være tynd samtidig, og så ja. Hvad så kender du til de kropsidealer, der er i dag, sådan som der er for mange unge, både drenge og piger? Jo, men altså det er jo ja, at man kan blive tynd nok, det viser medierne, at det skal være. Jeg gør ikke så meget op i det der. Jeg træner meget, ikke for at være tynd, fordi det gør mig glad. Hvad synes I om det? Altså jeg synes, at det er fint, at der er nogle ting, man godt kan opnå med sin krop og sådan noget, men jeg synes godt, det kan blive for meget, fordi det er det, der kan opnå det, som, medmindre man får det lavet falsk og sådan noget, ikke? Men det er svært at få alle sammen, og der er jo mange, der kan få rigtig dårligt selvtillid af, at der er de der ting. Altså man tænker jo selvfølgelig, at man vil nok også gerne selv træne og sådan noget, og Ja. have sådan lidt bedre krop. Altså grunden til, at vi begyndte at træne, det er jo også fordi, at vi gerne vil se bedre ud, og vi gerne vil opnå det der, som der ligesom alle snakker om. Man drikker ikke så meget mere. Der er mange unge, der ikke drikker så meget, Ja. så man ikke skal træne. Ja, der er rigtig, rigtig mange, der går meget op i det med træning. Ja. Og der er også mange, der stadigvæk tager til fester, men så ikke drikker, og stadigvæk har det mega sjovt, og stadigvæk kan feste og hygge sig sammen med sine venner, og sådan, bare for at få en hyggelig aften, uden de drikker, fordi de går så meget op i deres træning, og også deres fremtid, og sådan, hvad de gerne vil. Og det er jo meget godt. Ja. Ja. Kender I til det der begreb, der hedder thigh gap? Det der mellemrum, man skal have, når man har samlede fødder, så skal man have sådan mellemrum hele vejen op, så de må ikke røre hinanden lån. Så er der nogle piger, der sulter sig selv, fordi de vil opnå det her. Det er den eneste måde, de kan gøre det på. Hvad tænker I om det?
Jeg skulle selv prøve det en gang, men jeg synes ikke rigtig, det hjælper. Og prøve at sulte dig. Jeg spiser altså alligevel. Altså, jeg synes faktisk, der er rigtig mange tynde piger, der tit får at vide, at du er tynd, og det kan også gøre lige så ondt som at få at vide, at du er tyk, ikke også? Fordi at være tynd, det er ikke noget, alle kan gøre for, og det kan sgu egentlig gøre lige så ondt som for folk, der får at vide, at de er tykke. Men jeg synes i hvert fald ikke, man skal sulte sig. Det er helt tynd. Og jeg synes ikke, at det er noget, man behøver at have overhovedet. Jeg synes, at det bare sådan, jeg synes ikke, man behøver at have det der mellemrum overhovedet. Nu har vi været ude og snakke med en masse folk på gaden og høre deres forskellige meninger. Og nu skal vi snakke med nogle eksperter. Og vi starter ud med at snakke med psykologen Sara. Og nu byder vi velkommen til psykologen Sara her i studiet. Tak. Du har jo studeret psykologi på Aarhus Universitet og har arbejdet med det i mange år. Ja. Blandt andet med området Det Perfekte Liv. Det er rigtigt. Og så tænkte vi, at vi gerne lige ville interviewe dig lidt om det, stille dig nogle spørgsmål. Hvordan vil du så beskrive jagten på det perfekte liv? Jagten på det perfekte liv er nok en af vores tids allerstørste psykiske lidelser. Alle vi går bare rundt og jagter det perfekte liv, men vi ved godt, at det er helt uopnåeligt. For man skal både have et perfekt arbejde, man skal have et perfekt hus, en perfekt familie og perfekte, kloge og kreative børn. Og det ved vi jo godt, det er ikke nemt. Men hvordan kan det så være, at vi vil være så perfekte, når det er så uopnåeligt for os? Ja, altså perfektionisme er en forsvarsmekanisme. Vi stræber, uden at vide det, efter det perfekte liv, for at undgå at få følelsen af, at andre folk de går rundt og dømmer os. Perfektionismen den fastholder et meget usundt fokus på os selv, og hvad man formår at vise sin omverden. Hvordan kan man så vide, at man er en perfektionist? Altså nogle af kendetegnene ved, så man kan vide, at man er en perfektionist, det er tit, at når man står i en situation, så tænker man, det her det er alt eller intet. Og nogle gange, eller de fleste, er rigtig, rigtig bange for at fejle. Og man er rigtig, rigtig bange for at få kritik, fordi man ved slet ikke, hvordan man skal håndtere de situationer. Og man har sådan nogle fejlfinderøjne, så man finder fejl ved både sig selv og ved andre. Og det gør, at man får en rigtig negativ indstilling til livet. Men så tusind tak, fordi du gad at komme. Selv tak. Tak fordi jeg måtte være her. Og nu har vi et interview sammen med næringseksperten Christian. Og så byder vi velkommen i studiet til ernæringseksperten Christian. Du har selv indrømmet, at du ikke følger din egen råd. Hvordan kan det være? Det er rigtigt nok. Jeg har ikke altid levet op til min egen råd. Jeg har sagt, at jeg smider fredagslikken ud, og at jeg har styr på mit indtag af rødvin. Og jeg har også sagt, at jeg kun spiser Nutella om lørdagen. Men det er faktisk en løgn. Det ved I nok godt nu. For eksempel, mine børn synes, at det er lidt mærkeligt, at jeg går og siger de ting, når det egentlig ikke passer. Og jeg synes, det virker helt forkert at lyve over for alle jer. Hvad er din egentlige holdning så til sundhed? Jeg mener, at sundhed er ikke enten eller, det er både og. Du kan både spise skyr og drikke rødvin. Det er et opråb om, at man skal acceptere, at livet ikke er perfekt. Og at man ikke skal være perfekt. Man skal være realistisk om, hvordan man egentlig gerne vil være, og hvilket liv man egentlig gerne vil have, og ikke bare drømme. Det lyder jo sådan set meget fornuftigt. Hvorfor har du så valgt at skrive din bog Uperfekt? Jeg har gennem længere tid haft lyst til at gøre op med de idealer, der er om at være perfekt. Det har jeg også fortalt om i fjernsynet og i forskellige foredrag. Ja, det kan jeg godt se. Men tak skal du have, fordi du kom. Selv tak. Nu har vi så fået indblik i, hvad folk de mener om det perfekte liv. Og vi har fået eksperter ud og høre deres holdninger og hvad de mener. Vi håber, at I har fået rigtig meget ud af at høre forskellige menneskers meninger. Tak fordi I så med.